nummer. Okay. Der var jeg hørte den her video, den skulle handle om. Var det ikke noget med, hvor dumme vi var? Det var svært, hvis vi fik en god raketskjold. Nå ja. Hvad er det nu? Mit udseende. Altså, jeg synes selv, jeg liker. Ja. Kan du pisse grim? Øj. Ja, der vil også mit baggrund fede ud. Jeg vil gerne tale om at subscribes. Det er det min første live video. Ja, det er det. Så har jeg lavet Ninja Tuna og ja, det. Og så har jeg lavet en med Call of Duty, og så har jeg lavet en med latterlig grin, homogrin. Så det er min første live popcorn video, og mit profilbillede, det er, eller mit YouTube billede, det er, hvor vi er i Thailands tempel med noget vand. Og min ven har så spillet Call of Duty på PlayStation. Men vi ses. Peace.